Velkommen til en ny uge her hos Lucy og Valpene. Ja. Og det er ren hygge her med mor. Ja, det er det. De er så dejlige. Og de er godt i stand, dem her, og de har det bare rigtig godt. Ja, men der var jo også kun fire. Ja, de er så fine alle sammen. Fik du lige mors hale i hovedet? Det er ikke nemt med det, vel? Nej, det er ikke nemt med det. Ja, de er så skønne. Det er ligesom de skal være. Ja, det er I. Ja. Du vil også gerne være i fokus, Lucy, hva'? Ja, det vil du gerne. Ja, vi skal også lige se dig, hvor lækker du er. Ja, det er du nemlig. Ja, der hvor de begynder at reagere på lyde. Og... Lucy, du skal lige flytte dig. Vi skal lige se dine dejlige valpe. Ja, det skal vi da. Jeg skal gerne kigge på dig. Han var bagner der. Ja, det gjorde han da lige. Ja, du der. det er godt at putte sig hos mor. Og hos hinanden og ligge i bunke. Ja, det er bare så dejligt. Og som I kan se, så begynder de lige så stille at bevæge sig rundt nu her. De simpelthen har ligget rundt på sine ben. Ja. Hej med dig, mor. Er lige her. Ja, synet er ikke helt udviklet nu, så vi går mest efter lugtesansen. Ja, det gør vi. Ja, og der vil være lidt mere pjevs og piv i de her uger, hvor de opfatter, at jamen, verden er blevet lige pludselig blevet meget større, fra man ligger til og ikke kan opfatte noget, og det hele bare er, der er ingen lyd, og der er ingen syn. Så er lyden og synet blevet udviklet nu her, så de begynder at reagere på det. Og det er derfor, det er så vigtigt nu, at vi sætter ind med lydtræning. Ja. Og så får de jo alle hjemmets lyder. I baggrunden kan man høre vaskemaskinen, der kører. Ja. Ja. Og så kommer vi ekstra lydtræning på. Ja, så det er bare at velstimuleret og få den bedste mulige start. Ja. Som I kan se, så har vi opdelt kassen i pap og tæppe. Og det er simpelthen for at øve dem i at gå ud og tisse og lave stort på papper. Lidt så stille, så vil I jo lære, at det her over på tæppe, det er rent. Og fra naturens side, så er det sådan, at hvalpene gerne vil ligge der, hvor det er rent. Ja. Og gå væk fra kassen, hvor det er beskidt. Ja, hvor du dejlig. Så det gør det alt den lige lidt nemmere med renlighedstræning at få den hjem. Og du er så dejlig. Du er sådan en god mor. Ja, det er du. Du er sådan en god mor. Ligger de bare her og slænger sig, de små valpe. Ja. Yeah. Der laver dejlige lyde. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Vi er så skønne. Yeah. Der sker meget på en uges tid. Herhen i den fjerneste hjørne ligger drengen ved det grønne halsbånd. Det er Mr. Rosa, som er blevet til Bruno. Jeg ser, om I kan få lidt liv i dig, ven. Hej med dig. Kan du sige godmorgen til din familie? Kan du det? Ja, hej med dig, skattedreng. Ja, hej med dig, lille skattedreng. Ja, du er så dejlig. Ja, det er du. Se de cute øjne der. Nå, hvor er du fin. Ja, du er så dejlig, Bruno. Ja, det er du. Sådan en skøn dreng. Ja, de er så dejlige, de her valpe. Ja. Og herovre i den anden hjørne, der ligger Wagner. Ja. Og sådan en rigtig... dejlig dreng. Yeah. Kan du lige kigge lidt op? Med den meget trætte øjne. Ja, yeah, kan du det? Du lov til at sige hej? Vil du gerne sige hej? Vi skal lige prøve at have dig henne på tæppet, så vi kan se dig. Ja, yeah, se her. Sammen med dine søskende. Hvad? Vi ser dig i øjnene. Din lille snut. Ja, det er en lille snut. Oh.
Det der med at smaske og blinke med øjnene, det er jo en god ting at gøre ved sin hund. Det betyder, at vi er bare rigtig gode venner. Ja. Så allerede nu, så viser vi bare hvalpene, at vi vil dem bare godt. Vi er bare gode venner. Så var du bare videre. Ja, gør du bare det. Ja. Og meget små øjne lige nu, hva? Wagner. Så er der bare en ægte søster. Hygge her, søsterkærlighed. Her ligger Ebba. Og dejlig Fru Vinding. Frøken Vinding, ja. Yeah. Gør det da, prøv at se. Nå. Altså, Ebba. Der var du der også. Skal du lige sige hej til din familie? Ja, hej. Oh, du er så skøn. Vil du sige hej? Ja, skal du det? Åh, det er godt lige der. Det er godt at blive glødet lige der. Nå, det vi også øver nu her i de her uger og tiden frem, det er at ro på armen. Og det er den at blive håndteret. Så vi har dem jo hele tiden op på armen. Mange gange om dagen. Ja, når vi kigger til. Ja, så hiver vi lidt i poterne og kigger lidt i ørerne og nuller lidt, så de bliver vant til at blive håndteret. Yeah. Så det ikke er helt nyt for dem. Ja. Yeah. Yeah. En vending her ved siden af. Vi ser, om vi kan få hende til at vende sig om. Ja, det kunne vi da lige med lidt vilje. Hej med dig, ven. Yeah. Vil du også sige hej til din familie? Ja. Yeah. Og det er helt okay, at de piver lidt. Som sagt, så er de lige ved at blive klar over, at verden er meget større. Ja. De begynder at bruge øjnene lidt så stille, og ørerne begynder at fungere. Ja. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Åh, hvor dejligt. Bare lige skifte stilling. Det skal også til. Det skal det også til. Nu ligger vi der. Numserne mod hinanden. Ja. Hvor er I bare dejlige alle sammen. Ja, hvor er I dejlige. Ja. Åh, hatta. Ja. Åh, så fint. Så fint du er. Lige have fokus her. Så Daniel, ja. Du er så dejlig. Ja, du er så dejlig. Ja. Med de her skønne og med lidt søvnige billeder, så vil jeg gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med. Ja. Der er en ny film eller billeder om en uges tid af de her dejlige valpe. Ja. Åh, kunne man lige kramme sig lidt frem, hva? Ja. Åh, hvad er der da? Hej hej.